Okay. Vi har om socialisme. Og det Socialismen opstod i 1800-tallet under industrialiseringen. Socialismen som grundtanke blev startet af Karl Marx, som blev født i 1818 og døde i 1883. Han var en tysk videnskabsmand og filosof. Karl Marx var også forfatter, og i bogen Das Kapital leverede Marx, hvad han selv anså for et videnskabeligt grundlag for socialismen. Karl Marx brød sig ikke om liberalismen og kapitalismens måde at fordele de værdier, som blev skabt i samfundet. Derfor regnes han af mange for at være den førende socialistiske tænker. Socialismen som ideologi går ind for en stor stat, det vil sige, at staten fylder meget og blander sig og hjælper individet i samfundet. De går også ind for offentlig planlægning, altså offentlig fordeling af goderne i samfundet. Socialismen går også ind for gratis ydelser, det vil sige ydelser, der er betalt af det offentlige for at give folk en række ting, som er vigtige, blandt andet hospitaler og offentlig transport. Det ligger også vægt på økonomisk lighed, altså at vi skal tjene nogenlunde det samme og være nogenlunde ligestillet. Det vil altså sige, at socialismen går ind for en udvidelse af velfærdssamfundet. Der skal også være mere velfærd. Det var så, hvad vi havde om socialismen. Hej!